Is there anybody going to listen to my story? All about the girl who came to stay. She's the kind of girl you want so much it makes you sorry. Still you don't regret a single day. Oh girl, I
make it feel scrawny. Come here. Hvis du absolut skal ud at rejse, hvorfor så helt til Amerika? Kan du ikke bare tage hyre på Mørsefjern? Molly. Vi får ordret efter træningslejren. Hvad er så bagefter? Så der er lang tid til at blive udsat. Jeg har jo sagt det. Jeg bliver nødt til at tage over og se, at jeg kan finde min far. Eller jeg nu aldrig nogensinde har set ham før. Han er ovenikøbet ansat på Princeton, du ved. Det der fine universitet. Jeg tror, det er mig, du er væk fra. Er det ikke? Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember, I'll always be true. Hate cigarettes. And then while I'm away, I'll ride home every day. And I'll send all my loving to you. I'll pretend that I'm kissing the lips I am missing, and hope that my dreams will come. And then while I'm away, I'll write home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving. I wanna hold your hand.
det er helt i orden. Hey, stop lige. Ved du, hvor jeg kan få fat på professor Huber henne? Professor Huber? Nej, han gælder jeg altså ikke. Du er ikke herfra, er du hvad? Nej, men jeg leder efter professor Hubert, og det er altså vigtigt, at jeg finder ham. Okay. Drenge, kender I professor Hubert? Prøv at gå over til ham der. Det kan være, at han kan hjælpe med at finde professoren. Undskyld, kan du sige mig, hvor jeg kan finde professor Hubert hen? Professor Hubert? Meget er jeg blevet kaldt, men fandme aldrig professor. Jeg tror altså, du misforstår. Jeg leder efter professor Hubert. Jeg kan altså ikke dig for... Hey, knægt. Nu skal jeg sige dig noget. Den eneste Hubert, der er her på Princeton, det er mig. Og jeg har ingen doktorgrad andet end i maling. Jamen, det forstår jeg altså ikke helt. Hvorfor leder du efter Hubert? Hvem er du, og hvor kommer du fra? Mit navn er Jude, og jeg kommer fra England. Og leder efter Hubert, da han er min far. Jo, se her. Det var som satan. Det var derfor, jeg skulle ud af vagten. Hun var med unge. Ved du hvad, min dreng? Jeg tror, vi to har noget, vi skal have snakket om. Også selvom jeg ikke er professor. Kom med mig. I get hard with your help,
by with a little help from Ma. With a little help from Ma. Men Max, altså hvad i alverden har du tænkt dig? New York? Min far går da helt amok. Ja, hvis jeg var dig, ville jeg hellere gå ind og snakke med min nye dag. Okay, søs. Så... Jeg tænkte, er din far også sådan strips? Nej, det er bare mig og min mor, og tja, vi snakker ikke så meget om fremtiden. Men hvor er din far? Jo, altså... Det var faktisk ham, jeg ville besøge. Men jeg tror, han er sådan en Einstein-type nu, hvor han er ansat på Princeton. Men at det viser sig, at han er faktisk arbejder der. Han er... Ja, han arbejder ligesom mig. Han er... Jeg gaber det her kamera. Okay. Men
Han forlod min mor i England, da hun var gravid med mig. Så. Jeg har vel aldrig rigtig tænkt over, hvor let et liv jeg har. Fantastisk! Du har helt lige tænder! Ej, men det er det værd! Jamen, det har du! Det har de altså ikke hjemme i Nipperpool. Der stiller de ud over det hele! Ej, lad os hellere gå med til middag. Jeg ved bare, det stopper stedet til Princeton, ikke mig. Hvis det ikke var for Princeton, hvor vil jeg anlægge den her? Jeg har kæmpet for at give dig de bedste muligheder. Præcis. Et her. Jeg skal knokle en vist ikke ud af bukserne for ind i en dødssyg forstad med en dødssyg familie. Jeg vil leve. Leve? Hvad vil du leve af? Hvad vil du lave? Hvorfor er det så fandens vigtigt, hvad man laver? Det er vigtigt, og hvem man er. Hvis du så overbevist over, at jeg lægger det rigtige sted, så kan du ud herfra! Så. Lad os nu glemme det hele og hygge os lidt. Ja, husk på, vi har gæster. Glemme? Ja, det kan vi faktisk ikke. Vi væk herfra. Jude, kommer du? Ja, søs, hvad siger du så? Det er typisk. Jeg vidste det. Vi ses. Hils Daniel. Hey, Max. Helt ærligt, skal det gå så stærkt? Altså, jeg kan faktisk godt lide at være her. Lucy har en kæreste, kom hun. Hey drenge, vær lidt på mig.
He went to Shushan, he got Tojan football, he got monkey finger, he shoot Coca-Cola, he say, I know you, you know me. One thing I can tell you is you got to be free. Come together. Fantastisk,
words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Fantastisk, du er her. Ja, Jude kender du. Men det er
Prudence. Kan du huske hende? Hun er inde på Princeton og bor i lejlighed. Jeg bor der. Men jeg er ikke sikker med dem alle sammen. Mere. God nok, Prudence. Det er Jojo, som jeg snakkede lidt om i telefonen. Og det der, det er Sadie, som vi bor hos. Okay. Max, der var ikke noget, jeg skulle tale for dig om. Jamen, det bliver ikke lige nu. Jeg skal lige snakke med Sadie lidt mere, ikke? Jeg har det. Hey, hvad synes du så forresten om New York her? Altså, jeg har kun været her i 3 timer. Men det er i hvert fald varmt, så. Hey, har du så ikke lyst til at gå en tur hjem og få noget frisk luft? Jeg skulle egentlig ikke sige. Jo, kom nu, så kan vi jo tale sammen. Okay. Jeg tror du var rejst hjem. Nej, jeg kan skam godt lide at være her. Selvom jeg officielt ikke er her, jo. Jeg har ikke noget visum. Men min bakke er med det her kamera. Det viste du godt sidste gang. Det var rigtig fint. Men hey, hvordan går det egentlig med dig? Jeg har godt hørt, hvad der skete. Ja, er du okay? Ja, jeg er vel okay, men der kom et brev til Max. Hvad er det, Max? Du skulle ikke have været droppet ud, Max. Så er du slukket. Max? Hvad står der? Det er position til syn. Sig du bøsse! Eller hemorrider. Jeg hørte også med en fyr, han fået en hel masse af bedre dagen fra stationen. Så pissede han rødt og blev kasseret. Jeg hader jo bedre! Altså, Max, jeg kender en, der slugte vat. Ja, hvad det er? Jo, altså, det laver en skygge på røntgenbilledet. Fint nok. Ja, det samme alligevel. Så der Canada. Canada? Nul. Rossen tundre. Eller for det overstået. I want you.
Winston. Hvem er det sidste, de sagde til mig, hva? De spurgte mig, hvorfor du ikke egne? Jeg svarede, ja, jeg er en bøse med hemorrider og blæder på lungerne. Og hvad er deres fucking svar? Så længe du ikke er platbordet. Bare en stempel! Hjælper. Nej! Åh, oh, Max! Så få mig øjnene op, mand! Give my heart.
har gang i, Sadie? Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvad så med vores musik? Vores band? Forstår du det ikke? Det er en kæmpe chance for mig. Han vil give mig en pladekontrakt. Og det er ikke hvem som helst, vi snakker om, men om Robert. Og han er vildt om i stemmen. Så du vil altså godt give mig hvad? Jojo, vi kan ikke snakke om det her nu. Vi skal ligesom på scenen. Together.
skal altså ikke være bange. Der sker ikke noget med mig. Måske bliver jeg ikke engang sendt ud. Så skal jeg bare blive herhjemme og spille kort. Og lære at bokse. Hey, måske kan man Big Sand til fornuft at afløse krig. Ja, nej. Attracts me like no other lover.
Something in the way she woos me. I don't wanna leave her now. You know I believe in hell. Somewhere in a smile she knows that I don't need no other lover. Somewhere in a style she shows me. I don't wanna leave her now. You know I believe in hell. Hey, stop it up.
Hvad så? Hvad sker der, mand? Fuldstændig nu, tror jeg. Det var vel også sådan en sag.
Tja, jeg har ingen sag. Inviting me.
Left the town, I need a
yes it is. Get her.
Hvad så? Ved hun, jeg er her? Nej. Du har ikke sagt noget? Ha, men hey, vi skal skynde os. Okay, men til hvad? Hvad skal vi? Jojo og Slady, de holder sådan en koncert, taget af vores gamle lejlighed. De spiller sammen igen. Okay. Det er sådan en happening. Kom her. Ah, fedt. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. It's easy.